forestil på bold. Og nu ved jeg, at der dukker mad op ved min dør. Ligesom her. Men hvad er hele processen fra jeg har bestilt til at modtage ordren egentlig? Det her er en video, jeg længe gerne har ville lave, så da folk spurgte, om jeg ville være med på den, der kunne jeg ikke andet end at sige ja. Hvor mange penge kan man tjene på at levere mad en hel dag? Det skal jeg finde ud af i dag. Men for at finde ud af det, bliver jeg nødt til selv at være boldbud i en dag. Så lad os finde ud af, hvordan jeg bliver det. Så søger man på bold på App Store, så lige nedenunder, der kommer bold courier app. Og det må være den, vi skal bruge. Tjene penge på at levere mad fra restauranter til folks hjem. Ja tak. Vær din egen chef. Ja tak. Bestem over din egen indtægt. Ja tak. Det er ligesom at være selvstændig det her. Bum. Nice to meet you, Alexander. Sådan. Apply now. Så vi skal simpelthen ansøge om at være med. Vehicle type. Men altså, jeg cykler. Det har jeg valgt. Hvilken by? Vi gør det i Aarhus. Det er tættest på Randers. Så der available hours. Jamen altså, den dag, vi tager nok 0-15. Fordi vi ser, hvor meget boldbud tjener på en dag. Send application. That's it. Intro session. Okay, nu har vi allerede sendt en application til at blive en del af Bold. Det virker ret lige til at blive boldbud. Check out our online introduction. Så er det simpelthen en introduktion. Nu er simpelthen færdig med ansættelsesprocessen. Nu skal vi bare vente på, at vi bliver accepteret. Så skulle vi gerne modtage en pakke, og så er vi i gang. Så er der kommet en pakke fra Bold. Jeg har faktisk glædet mig sindssygt meget til at åbne. Fordi det her, det skulle være alt gearet, jeg skal bruge til at være boldbud i en dag. Jeg har lige været igennem en proces, hvor jeg har skulle sende sådan noget som pas og min straffeattest og sådan nogle ting. Det her, det får alle voldpartnere. Vores taske! Det er simpelthen den her, vi skal have på ryggen. Så har vi fået... Ej! Jeg havde selv skaffet en cykelhjelm, men jeg har fået en blå cykelhjelm. Så har vi fået en jakke. Hvor der står vold på, jeg håber, jeg må beholde den her bagefter. Det er regnbukser. De sørger simpelthen bare for alt her. Og selvfølgelig en vold partner t-shirt. Jamen, så er der ikke andet for en... Så! Det er simpelthen sådan, et voldbud ser ud. Men jeg bestemmer ligesom selv, når jeg går på gaden, så det er bare mega fedt, at man har den her frihed. Men i og med, at vi selv bestemmer vores arbejdstider, så skal jeg ud og lave penge nu. Vi har placeret os midt i Aarhus, fordi jeg tænker, at det er her, hvor alle ordrene kommer til at ske. Klokken er 20.12, det er ved frokosttid, og jeg tænker bare, vi skal se, hvor mange ordre vi kan få. Vi åbner op for ordre. Ej, ja, det kriller hele maven. Jeg aner ikke, hvad der skal takle det her. Okay, så swiper vi i gang. Dut. Det var det. Nu er vi i gang. We're looking for action. Så er der insurance, og det er simpelthen fordi, at som voldbud, der er du forsikret. Så det vil sige, hvis der sker et eller andet med, hvis vi kommer til at køre i nogen, eller de kører i os, så er man forsikret. Det er ret nice. Hey, det er en kollega. Hello there. Min kollega. Så har vi setting support. Du kan altid skrive til supporten, og det synes jeg, det er sindssygt. Så hvis man ikke lige kan komme op og få fat i dem, man skal levere ordren til, så trykker man bare der. Hvordan synes du, det er voldbud indtil videre? Det er ret udmattende. Jeg har bare sådan, det er vældt ind med ordre eller et eller andet. Ja, jeg tror faktisk også, det vil gå mere, man. Det siger, der er kun gået ikke engang 5 minutter endnu. Der er ikke gået noget som helst. Bare hvad jeg altid tror... Der er ordre! Okay, vi skal til Mac Shawarma Pizza. Okay, let's go! Jeg passer rigtig godt på det. Jeg skulle passe meget godt på maden. Hvorfor fingeren så meget? Fordi vi skal over og aflevere ordren, du. Fuck, lad os komme afsted. Vi skal afsted, man. Jeg går med den lækreste pizza i ryggen lige nu. Hej, det er Alexander fra Vold. Hej, jeg kan ikke lige finde der, hvor I skal have leveret jeres mad. Ja, vi kan ikke finde det. Porten skal være spændende. 20. Der. Hej. Hej. Værsgo. Hej, tak. Så var maden der. Lige god dag. First order, man. Det er første. De kendte mig i hvert fald godt. Congratulations on your first order. Hvad har vi lavet på den? 35. Hvad så? Der er allerede en ordre mere, dude. 10. Skal vi gøre det? Ja, ja. Hvor skal vi hen? Vi skal afsted. Hvorhen? Vi skal komme nu. Okay. Kom nu. Maden er 5 minutter forsinket, så skal man markere det som 5 minutter forsinket. Det er super smart. Jeg har vendt min mundbind forkert. Okay, let's go. Så skal jeg stå derinde og tjekke af. Du ved sådan, det her, det har de med, og det her, det skal de have. Og så siger vi, I've got the items. Boom, så siger vi, start, vi skal afsted. Dårlig mod. Yes. Ja, værsgo. Sejler det ind i den taske der. Ej. Nå, der var simpelthen hul på. Fik så godt, men det der siger, jeg skal lige lave en omkalibring i min taske. Jamen, lad os gøre det. Tag bare en pause nu, jo. Sådan der. Vi omkalibrerer med den taske her. Der er ikke plads til, at du ved, jeg kan få drikke vejen. Der er allerede en ordre mere. Oh. Der er den vil jeg ellers gerne. Det er lyden af penge, det der. Vi kan stadig nå det. Linus pick up in 8 minutes. Skal vi gøre det? Så gør vi det. Lad os gå videre. Fornemt. 3 crispy chicken, 1 king's wings og 1 chili cheese top. Det er lige for, at man skulle spise det selv, hva'? Det må man ikke. Helt ærligt, jeg kan godt lide friheden i det her. Jeg kan godt lide, at man selv kan bestemme, hvornår du tager en ordre. Hvis jeg havde lyst til at sidde og drikke en energidrik lige nu i stedet for, så kunne jeg gøre det. Lad os komme videre til den her ordre. Jeg tror, de er sultne. Ja, det er så.
Det var svært. Ja, det var fint. Der stod også i notes. Third floor, top of the stairs, apartments outside on the balcony. Jeg kunne bare have læst. Noget lidt sjovt. Det ligner, at du er færdig med at cykle. Du har nu cyklet i 1 time og 42 minutter, og du har cyklet 15 km. Altså, du får motion på samme tid. Det er fedt. Lige nu der er den i gang med looking for new orders, og imens der har vi faktisk en hurtig pause til lige at få noget at drikke. Indtil videre har vi lavet 125 timer, og det er med, at vi har fucket op. Og har skulle filme. Og er nye. 125, og der er ikke engang gået en time endnu. Det er ret godt. Vi har lige fået en ordre igen, men vi tager den ikke. Men du ved, man har frihed til selv at bestemme, hvilken ordre man leverer. Jeg kan faktisk godt lide det her, det mener jeg. Måske hvis YouTube kollapser en dag. Vi skal komme afsted, mand. Der stod på ordren, den skulle leveres foran døren, altså sættes. Nå. Men det klæder dig faktisk med det affind, det her. Gør det det? Jeg begynder at vende mig til nu. Det vokser lidt på mig. Ja, jeg er en lille smule faktisk, jeg tager en af. Nej. Vi skal jo ind mod centrum, jeg tror ikke, der kommer nogen ordre her. Hvad du siger til mig lige nu? Jeg har fucket op igen. Hvor langt væk skal vi køre nu? Det er også lige guldigt. Hvor langt væk er det herfra? 10 stille. Altså, vi skulle have været der for 5 minutter siden, og vi har 7 minutter derhen. Den står der. Tak for det. Nej. Så er det måske ikke nu drikkevarer med på i gang. Ja, det er super heldigt, men den er super fugtig alligevel. Det sagde hun også i går. Hvor meget forsinket er vi? Meget forsinket. Kvarter. Hej. Har I bestilt mad? Ja, tak. Beklager forsinkelsen. Det er første dag, så jeg fatter ikke en skid. Værsgo. Rigtig god dag. Klokken er 2. Jeg må indrømme, at det er sådan lidt svært for mig at skulle levere ordre. For det der med, så vil folk have billeder, de stopper op. Et eller andet dude tager et billede og siger op. Vi kommer på Anders Hemmingsen. De mad er på vej. Jeg er sygt sult. Giv høst hele voldt. Så nu er jeg simpelthen gået offline på appen, hvilket vil sige, at jeg kan ikke tage imod bestillinger lige nu. Det er jo sådan set super fint, for nu sidder jeg og får noget at spise og kan slappe lidt af. Nej, den skal leveres. På job igen. Vi er klar til næste ordre. Ordre 6. Så nu går vi simpelthen bare online, og så skal vi se, hvor hurtigt det går. Jeg tror i hvert fald, der er travlt i det her område, så jeg tænker... Nu. Ved du, hvor vi skal hente det hen? Nej. På Mac'en. Skal vi bare roll out? Ja. Er du sindssygt, man får gået noget skridt, Dyvs? Der er noget sygt, min Apple Watch lige har fortalt mig. I dag, der har gået 18.000 skridt. Altså man får motion. Det er crazy. Jeg har snart ikke med strøm. Det er ikke godt. Jo, fordi jeg er forberedt. Ikke med en lille, men med en kæmpe powerbank. Altså man kan bare powerbank med. Så spiller det bare. Den her, den kan nok oplade den her telefon 35 gange eller. Står bare og venter på en ordre. Men vi har placeret sådan i centrum. Klokken den er 4 nu. Man kan godt mærke, du ved, at folk ikke spiser så meget klokken 4. Vi kan bare gå ind og tage en kaffe eller sådan noget. Skal vi tage en kaffe? Ærligt. Nu skal vi hygge. Få en god kaffe. Der er en ordre. Jeg nåede ikke engang at drikke noget af den. Ej, det er den samme fucking McDonald's, vi var på før. Nej. What? Nej, nu hygger vi. Jamen, skål på det så. Jeg bestemmer selv over min arbejdstid. Skål på det så. Nu står der i hvert fald area demand normal. I på job igen? Allerede nu kan vi gå på job igen, så lad os swipe. Hvor langt skal vi? 1,6 km. Oha. Der er masser af energi. Og det du siger til mig nu, det er, vi skal ind mod centrum igen. Vi skal vente på en mere, og det er højst sandsynligt centrum. Area demand, busy. Lige nu, der kommer der rigtig mange ordre. Så jeg tror ikke, der går mere end 5, 4, 3, 2, 1. Men det var også lige cocky nok. Det var lige cocky nok. Ej, det var tæt på. Elevator. Værsgo. Tak skal du have. Rigtig god aften. Det kan være, vi lige kan få en pause nu. Nå, det kunne vi ikke. Kan du mærke, grinden bare kører nu? Den kører bare derude. Nu kører altså. Grind. Prøv lige at skrive et bud i kommentarerne, hvor meget I tror, vi tjener lige nu. Fuck, jeg elsker steder, hvor der er elevator, se. Du bliver glad for trapper lige pludselig, hva'? Har du altså meget energi, eller hvad? Vi har ikke engang lige afleveret den. Det er dagen sidste. Og nu er der kun én ting at gøre, efter man har leveret ordre en hel dag. Og det er først at bestille Volt, fordi jeg er røvsulten. Det var grineren det der med, at man har kørt Volt hele dagen, og så bestiller man Volt. Men vi skal selvfølgelig også snakke indtjen. Men før jeg siger, hvad jeg har tjent i dag, så bliver jeg nødt til at sige, at jeg har været et helt nyt bud. Jeg har ikke kunne finde rundt. Jeg har lige skulle fat, hvordan jeg cykler, for jeg har ikke cyklet i 5 år eller sådan noget. Så har vi optaget hele dagen, så de aktive timer, vi har haft, der har vi ikke været, du ved, vi har ikke grindet den for hårdt. Så hvis man grindede den, så kunne man levere meget mere, og det kunne man mærke her til sidst, hvor det blev aften. De ordre, vi lavede de første 4
4-5 timer, lavede vi på cirka en time om aftenen. Ja. Så det er bare for at sige, man skal lige ind i det. Så det vil sige, hvis jeg gør det igen i morgen for eksempel, så kunne jeg grinde mange flere ordre, fordi jeg vidste, hvornår jeg skulle grinde dem. På den sidste time vi tog, det sidste ryg vi tog, der lavede vi 6 ordre. Og 6 ordre, det er af cirka 35 kroner gange 6 ordre. Det vil sige 210 kroner lavede vi på en time. Så før vi siger, hvad jeg tjener, lad os sige, du bare arbejdede helt normalt 8 timer på en dag, så vil du kunne tjene 1680 kroner på en dag. Hvis du så siger, du holder weekend, så er det 5 dage, så laver du 8400 på en uge, og du laver 33600 på en måned. Det er rimelig godt. Det er ret godt. Vi har lavet 540 kroner. Der har været mange ting, der har gjort, at vi kun har tjent 540. Pointen er bare, vi kunne godt have lavet mere. Hvis du ikke var YouTuber, kunne du nok have tjent meget mere. Jeg er også det der med at skulle stoppe op og tage billeder med folk. Hvis du har tænkt dig, hvad voldbud, så er der en link i beskrivelsen. Jeg synes, det er værd. Altså, jeg har prøvet, for eksempel så har jeg været avisbud. Jeg synes, det er meget federe. Det vil jeg ønske, jeg havde været dengang. Seriøst, jeg mener det. Vi har ikke fået et eneste tip i dag. Kan vi ikke bestille noget vold, og så tip voldbuddet 200 kroner? Det kunne være ret fedt, faktisk. Kunne det ikke være sygt fedt? Det var bare sådan. Nej, det er til dig. Mener du det? Ja, 100. Hvad kan det være? Fordi jeg lige har været voldbud i dag. God aften. Han var den helt rigtige at give det. Lad os få noget at skrue den.